Grunden til, at jeg har valgt bygningsdesign på DTU, det er, at man kombinerer det helt visionære, hvordan skal vi leve i fremtiden, med noget helt konkret, hvordan løser vi nogle konkrete problemer i forhold til byggeri. Min dag starter med, at jeg står op, tager mig egentlig ret god tid til lige at lære dagen at kende. Sidder lige med nogle af de sidste ting, inden dagen rigtig går i gang. Så kan jeg være inde på tegnestuen, hvor jeg sidder med i bæredygtighedsafdelingen og er med på forskellige projekter derinde. Men jeg laver også Solar Decathlon, og der er tegnestuen med som sparringspartner. Og det betyder, at vi har snakket rigtig meget med nogle af arkitekterne derindefra, og simpelthen fået den sparring, som vi ikke har i os selv, fordi vi er under uddannelse. Du ved med folden, som kører ind? Ja, den her ned. Den her for eksempel, at de har taget det fra et sted hen og trukket det op. Så man skulle vælge sig en vinkel fra start af. Ja, det synes jeg, fordi det er også noget, som... I dag har jeg så snakket med Viggo Harms, som er senior designarkitekt inde på tegnestuen. Og nogle af de ting, vi snakkede rigtig meget om, det var tagats hældning. Hvad det gjorde både for det indre udtryk og det ydre udtryk. Huset har solceller på taget, og det er jo den drivende kraft i hele huset. Og der bliver man nødt til at tænke solens placering ind, så derfor er der en specifik vinkel, vi har brug for på huset. Og den varierer alt efter, hvor du er henne i verden. Så i Madrid, der har vi en ret flad vinkel, et ret fladt tag, fordi solen står højt på himlen. Her, længere nordpå i Danmark, der vil vi have en mere skråflade. Bæredygtighed er altså afsindig vigtigt, især i vores verden i dag, hvor vi bare bliver nødt til at tage vores livsstil lidt til revision. Man har jo den her klassiske statistik med, at 40% af al vores energi går simpelthen til drift af bygninger. Det er så afsindig meget i forhold til, hvad vores samlede energiproduktion er, og dermed energiforbrug. Så det her med bæredygtigheden, det er simpelthen alfa og omega for fremtiden. Der er bare ikke noget at gøre. Jeg er ud af en rigtig ingeniørfamilie. Både min far og min bror er ingeniører, og jeg havde simpelthen forsvoret, at jeg nogensinde skulle være ingeniør, og startede også i en helt anden del af verden. Men fandt så efterhånden ud af, at med den her uddannelse faktisk, der fik jeg mulighed for at kombinere det, jeg brændte allermest for, altså det at løse nogle problemer i verden, og så også at pakke dem smukt ind.